Et kæmpe pres, der er på de danske spillere dernede lige nu. Der skal scores. Lars Møller, Jesper Jensen. Hey! Det kan tage med foden, Olafjord Stefansson. Stadig ingen udvisning. Lars Rasmussen, Jesper Jensen. Der kommer snart en arm på os. Den kommer her. Øksler. Og så skal vi have stillet op til Lars Møller Madsen. Kom. Nærmere os 50 sekunder. Kom Lars Møller. Ja! Og så skal der forsvares. 40 sekunder. Scorer Island. Så bliver det svært for os. 41-41. 30 sekunder. Snorri Gudjonsson. Olafjord Stefansson. Henderson går ind. Og skræmmer Steinmann. Kom! Lars Rasmussen. Tilbage. Kør. Hey! Udvisning til Olafjord Stefansson med 15 sekunder igen. Dominance ist das Menschen. Olafjord Stefansson. Var det ikke stolt, den ramte? Det er fuldstændig meget. Kig igen. Dansk overtal. Og vi går hele Color Line ud. 15 sekunder. Og vi skal placere Kasper Hvidt fornuftigt, hvis der kommer en målmandsredning. Sæt så den her rigtig op. Lars Møller Madsen, Jesper Jensen. Lars Møller Madsen, Jesper Jensen. Der er 6 sekunder igen. Så skal der krydses op. Det bliver Lars Møller. Ja! Danmark er i semifinalen! Vi gør det! Vi har slukket den islandske vulkan! Så Danmark! Fuldstændig vanvittigt! Jeg er klar til at løbe tur ud på autobaner, ned ad Reberbanen. Vi tager den hele vejen rundt i Hamburg. Vi skal spille semifinale om 2 dage mod Polen. En fantastisk afslutning, og så Lars Møller Madsen med 2. Det første udlignende mål. Et kæmpe brag. Og alt mulig sympati til Island. Tak for en herrefight. Ja, det var skytternes kamp. Der var ikke noget forsvar. Der målmændene havde svære betingelser. Og derfor så blev det et festfyrværkeri. 41-42. Vi skal spille om medaljer. Og gerne om guldet. Nej. For et drama.